I dag skal vi snakke om bestemmelse af lysets bølgelængde. Jeg vil starte ud med at fortælle jer om formlen for gitterligningen. Og formlen for gitterligningen, det er D gange sinus til phi ente er lige med n gange lambda. Og det står for gitterkonstanten. Og gitterkonstanten er afstanden mellem de ridser på f.eks. et optisk gitter eller en CD. Og lambda, det er bølgelængden, og det er laserlysets bølgelængde. Og så kommer vi til phi, som er afbøjningsvinklen. Og hvis vi kigger herover, så er afbøjningsvinklen vinklen fra 0. orden til 1. orden. Hvor at vi så har den modstående katete? Modstående katete og den hoslæggende katete. Og for at finde ud af, hvad afbøjningsvinklen er, skal vi bruge den her formel, som er tangens til minus første, parentes divideret med modstående katete, modstående katete divideret med den hoslæggende katete. Til dette forsøg skal vi bruge en laser, et optisk gitter, en CD, et målbånd, 2 stativer og en skærm, hvor lyset kan ramme. Nu er vi nået til vores databeregning af laserlysets bølgelængde. Så skal vi bruge gitterligningen, som er n gange lambda, lige med d gange sinus, parentes phi n, parentes slut. Det vi så har, det vi skal finde er lambda, men det vi har er n, som er første orden, d, som er 1,667 nanometer, og så har vi phi n, som er 48,9 grader. Den måde, vi har regnet det ud, er, lad os starte med d, gitterkonstanten. Der har vi denne formel, vi skal bruge. Og så har vi afbøjningsvinklen, som er tan minus, parentes, mod og hosliggende kateter, der skal divideres for at få graderne. Og på den måde har vi taget hosliggende, det er 81 cm, og det er afstanden fra gitter til væg. Og den modstående, den er 29 cm, og det har vi målt fra 0. orden til 1. orden. Så her, når vi kommer op til regningen, så for at få det nu er lambda, så skal vi først isolere den ved at gange med n på begge sider. Og her har vi sat tallene ind, 1667 nanometer gange sinus, parentes, det er 48,9 grader, som vi fandt hernede. Så får vi resultatet, som er 561,93 nanometer. Det er så vores resultat i det første delforsøg. Hej. Nu har vi så databehandlingen fra sporafstanden på en CD. Og den skal vi regne ud ved hjælp af den her ligning, som hedder D er lige med n gange lambda divideret med sinus til phi. Og vi kender n, som er første orden. Vi kender phi, som er 48,9 grader. Og vi kender lambda, som er laserlysets bølgelængde, og den er 561,93 nanometer. Og når vi så sætter den ind her, så hedder den så n gange 561,93 nanometer, divideret med sinus til 48,9 grader. Og så får vi så resultatet, som er 745,69 nanometer. Vi skal snakke om de fejlkilder, vi har i opgaven, og en af dem kunne være, hvis der er noget, der forhindrer laserlyset i at ramme på væggen og reflektere de her prikker på væggen. Det kunne også være, hvis den stod skævt eller ikke stod vandret og ramte væggen. Yes, så er vi nået til sammenligning af vores resultater med resultaterne i tabel 1. Og vi fandt jo ud af, at vores resultat blev her i sporafstanden på en CD blev 745,69 nanometer, hvilket er uhyggeligt tæt på, hvad det nu er. I tabellen står 740 på en DVD, så måske har vi brugt en DVD uden lige at vide det, fordi her så passer resultatet rimelig godt, når vi sammenligner i forhold til de andre tal, vi kiggede på i tabel 1.
Og så når vi sammenligner det første resultat, det var bølgelængden lambda her, 561,93 var resultatet. Og når vi kigger i tabel 1, så er det 532 lambda, hvilket igen er meget præcist. Og vi brugte jo grøn laserpen, så den passer. Men så er spørgsmålet, så om vi skal sige, det er ikke en CD her, men en DVD måske.